Jamen, velkommen, så bliver det lørdag, ikke? Ja. Og hvad skal vi lege med i dag? Det er togstation noget. Det er en slags togstation, vi er nede på nu. Og der er en masse, som skal over til en ny by, fordi deres nuværende hjem er blevet oversvømmet af vand. Der er simpelthen for meget vand, det minder lidt om... Var det Østtyskland eller Vesttyskland? Nede i Tyskland i hvert fald et sted. Men deres hjem, det er simpelthen oversvømmet. Lige pludselig vågnede de op, og så er der en masse vand. Men det er godt, at staten hjælper dem. De skal nemlig med toget over til deres nye hjem. Og hvem er det, vi har her, som skal med toget? Kan du fortælle det, Jake? Hvem er den første her? Ham der. Hvem er det? Rødmand. Hej. Hvordan går det, rødmand? Ja, det går godt. Jeg arbejder jo for politiet. Så jeg skal over til en ny by. Og hvad er det for en by, de skal over til? Ja, vi skal over til politistation. Ja, jeg skal over til en politistation. Og lad os bare kalde den for New Will. New Will, det er simpelthen en ny by. Ja. Og hvem er du? Jeg tror, det er Ben 10. Det er Ben 10's figur, ja. Og han hedder et eller andet, vi ikke lige kan udtale her. Men han har altså nogle superkræfter. Og så har vi en... Miles Morales. Miles Morales, som kender Spider-Man simpelthen. Og så har vi figuren Jake. Og den lille dreng. Ja. Ja. Gustav. Og så har vi den sorte Spider-Man. Og Rødmands venner. Rødmands venner. Det er Gummiti 1. Og Gummiti 2. Og hvad hedder hende her? Katrine. Og hvem er det? Josefine, ja. Og der har vi også en af Ben 10's monstre. Ja. Og jeg er flammemanden. Ah. Jeg kan smadre alt med mine flammer. Jeg pas på. Og hvad har vi her? Ninja Turtle. Og så har vi også en lille hest. Hesten kan komme først ind på S-toget. Eller toget. Hop. Hesten skal være hernede. Ja. Ja. Og hvad har med Magnus? Ja. Ja. Jeg kan styre toget. Man skal trykke på en knap, og så skal man trykke stop. Det skal jeg huske på, at jeg ikke falder i søvn, og så finder jeg, så kører vi galt. Så tryk stop, når vi er henne på næste station, simpelthen. Ja. Og så kan vi lige se det i perspektiv her. Hvor er det langt, det tog? Simpelthen. Ja. Rødmand kommer lige. Ja, rødmand er den første, der skal sidde. Han sidder nede der. Han sidder nede her. Hvordan skal du få plads til alle figurerne, Jake? Det ved jeg ikke. Han kan sidde her. Ja. Og hesten må i hvert fald ned her. Det er sådan en lille hest. Ja, jeg er mini-hesten! Jeg er mini-hesten! Åh, Jake har med lige. Jake, figuren Jake. Ja. Ja. Okay. Jake, kan du sidde med? Ja, det er godt. Der er plads her. Ja, jeg er spændt på min nye hjem. Jeg skal bruge nede på blomsterhængen, simpelthen. I et træhus, det bliver godt. Og så har vi... Ben 10-figuren her. Bobblemanden, jeg tror, han kan... Du sidder oven på en hest, Bobblemand. Undskyld, hest. Du kan sidde her. Sådan. Far. Ja. Og jeg tror, det er bare er sort Spider-Man. Sort Spider-Man, kan du sætte dig? Far, der er en sidste plads. Ja, der er der masser af pladser. Alle sammen, der skal have plads, alle sammen. Bare lige drenge sidde der. Så må vi gøre plads. Jeg tror, at de kører nu. Nå, men toget kører. Jamen, det kan jo også være, at den skal køre flere gange. Er I klar alle sammen? Ja! Så kører vi! Vi ses igen senere. Vi skal lige have dem her på plads her. Nu kører de ud. Og så skal vi lige spole tiden en time frem. Så gør vi sådan her med hånden her.
en time frem. De skal lige alt det med. De skal herover, Jack. De skal herover. De skal over til deres nye hjem. Sådan. Og så er toget tilbage. Helt tomt. Og klar til nogle nye. Og hvem skal så hen? Lille Turtle skal ind og sidde. Godt. Og hvem mere? Lille Turtle. Er han fuld, eller hvad, ham der Lille Turtle? Jeg tror, Lille Turtle har spist for meget fisk. Han har spist for meget fisk, ja. Jeg fik noget sushi i går på sushi-restauranten. Ja. Og så har vi den lille mand. Den tænde lille mand. Og Gummi til et. Siger ikke så meget. Jeg kan godt sige noget, siger Gummi til et. Jeg kan sige, burn. Og jeg kan også godt sige burn. Jeg har bare en lys stemme. Ja, ja. Og far. Jeg lægger mig ned her. Far, vi Katrine. Katrine skal sidde her. Og Josefine skal sidde her. Og der er Majs Morales. Majs Morales, er der lige plads til os? Ja. Far, men hun må ikke komme ind. Jeg tror, hun godt ødelægge den. Ja. Hulk må ikke komme med. Men så er der helt tomt her. Yeah. Og der er vandmasser rundt omkring her. Så det er godt, I kommer til en ny by. Så kører vi. Det er dejligt rundt her. Så er vi fremme en time efter. Ja. Det var rigtig godt, at vi kan få ud og køre på S-tog i dag. Eller tog. Et specielt tog. Ja, ikke? Ja. Ja. Det var flot. Flot. Ja. Det var fantastisk. Yeah! Yeah. Woo. Så bliver det alle sammen reddet. Tak for at have toget. Vi ses til næste gang. Hygge! Kan du sige hej? Hej. Hej.